Hej, Blokken! Så er vi på igen. Ja. Vi er på vej til Mariam. Vi skal over og se bil til mig! Ja. Så er vi op? Ja. Og så skal vi også lige smule til det. Ja. Og hende her også. Så ja, I får bare en op til Nykøbing? Ja. Og vi er på vej til Nykøbing. Jo. Bare for at være hygge, fordi jeg havde kun et modul i dag. Så jeg havde fri halv 10. Ja, jeg pjekker. Ja, så. Det er lidt lige meget. Men fuck, den her bil, den var lækker, så den bliver nødt til at have op fra handleren, ikke? Fejs, mand. Det var rent slik. Ja. Fuck, han var lækker. Og så står han og siger, at han selv har sin bil. Ja, så tænker man bare, det var den chance. Ja. Og blev en lille kære i men vi er på vej til Nykøbing. Og der, see you, bitches! Der sker ikke så meget, så vi opdaterer, når vi er nået fra. Det passer meget godt, at jeg bredte en tanke. Jeg er kraft med grim. Du ligner din mormor. Det er godt, far. Ej, det skal jeg lave. Hej, fucking. Vi er lige i Føtex på handicaptoilettet. Ja, som vi plejer. Nå, okay. Vi har lige været ind i Power, hvor Laura lige mente, at vi skulle ødelægge et køkkenlåg. Ja, det kan I se på Snap, dem der venter med mig på Snap. Ja, ellers sætter vi bare videoen. Så ja, skal I have noget pøls? Jamen, det var fordi, nu skal I høre historien. Ja, det var under vasken, ikke? Og så troede jeg ligesom, at der var en låge, ligesom når der er en håndvask under en vask, det er sådan normalt. Så vi redde hele brættet af, det var nok ikke så godt. Så vi skyndte os bare væk. Men til mad senere. Tudu. Vi skal have pøls. Vi skal have noget pølser. Vi skal have noget fedt. Vi har også... Vi har spændt Føtex. Vi har fået dem til 5 kroner. Det kostede 18. Faktisk 22. Det er 22. Ja, det gjorde. 22,5. Så ja. Og da vi var inde i Power, der er vi ødelagt et køkken. Hej. Hej. Ikke så meget. Der er over, men det så over hjemme går også bilen. Jeg troede faktisk, at han ville snakke ham der. Hos mig. Men jeg gider ikke at snakke med Jehova vidne. Nå, for helvede, hvor tænkt. Jeg magter det ikke, altså. Han vil snakke hele tiden, jeg gider det ikke. Nej, da vi var inde i Power, der valgte Laura lige at smadre i køkken. Ja. Hun troede, der var låge under, vasken, så der plejer at være i normal køkken. Det var der ikke. Det var der så ikke, så låget der fløj af. Mere godt. Ja. Nå, nu skal vi videre. Ja. Vi har lige fået hotdogs. Og gifler. Vi er i gang med at have gifler. Ja. Og nu er vi på Mac'en. Vi har bestilt, eller jeg har bestilt to pose, nej, en pose til t-shirts og to sundae. Fordi jeg er gravid. Nej, det er ikke. Jubo og jeg, vi skal ikke have dem. Nej, og så er vi på vej over til Self, fordi der går nogle af vores venner. Ja, dem skal vi overrunde en flap med. Ja, så det får I nok at se. Hej! Vi nåede ikke lige at opdatere, da vi var over ved de andre, fordi... Vi bliver sgu travlt på tiden. Ja, der var rigtig meget politi og sådan noget derhenne, fordi der var sket noget. Men danske banker, hvis drøvet eller sådan noget i Nykøbing. Ja. Så der var både hunden og politibil og fem af dem eller sådan noget, tror jeg så. Ja, det var vi mere optaget af. Så er vi lige kørt fra det der lyskryds, vi sad i før. Ja. Og nu er vi vej op i Nykøbing by. Ja. Vi skal lige op og kigge lidt. Klokken den er ikke så mange. Nej, vi er og har fri i dag, så... Ja, vi har bare nyt det. Ja. Nu skal vi op og kigge i butikker, Matas, alle de der tørrebutikker, så med... Der er nogle steder, vi kan bruge penge. Det er vi rigtig, rigtig gode til, faktisk. Så... Se senere! Hej, Blokken! Vi går lige op igennem byen. Vi har lige været i Matas, og det er lidt larmer, men det er meget. Ja. Ej, der er på Nino. Der er rigtig gode restaurant. Ja. Vi håber faktisk, at I alle sammen har haft en rigtig god dag, lige så god som vores. Sådan en anden dag burde alle faktisk have en gang imellem. Ja. Må man bare slappe af. Det er også sådan, når vi har fri. Der er gang, vi kan høre os. De kalder. Jeg får fucking ondt i min arm. Og
lavet mig en tulle. Vi ved faktisk ikke, om I ved så meget om os. Næ. Det har vi faktisk ikke fortalt så meget om. Udover det Laura og Emilie Sander selvfølgelig. Du bor i Sølsted, og jeg bor i Tillita. På Lolland? Ja. Skal vi sammen med Lena på arbejde? Nej, det gør vi på tilbagevejen. Og så, jeg går på 3. års HTX. Jeg går på 1. års gymnasie i Maribo, fordi jeg valgte en 10. klasse sidste år, og der gik jeg på Nakskov Gymnasium. Så har jeg en kæreste. Også mig. Han bliver kaldt Yoghurt. Men jeg bliver kaldt for Chris. Ja, okay, det bliver nok, fordi han hedder Chris, kan du se. Ja. Så hygger vi os bare. Har det godt, har et godt liv. Vi rejser hvert år. Meget. Hvor mange penge? Ja, du har ikke noget arbejde der, jeg arbejder dagbrugsen i Danmark. Ja. Du var ikke lige ved med ansøgninger til hende? Ja, vi har haft sådan 3 jobs før. Så hun kan få sig et arbejde at tjene ting. Ja. Hunkemøller. Geist. Undertøjsbutik. så du ikke er på bysen længere? Det går simpelthen ikke. Vi skal på Skejsen. Nej, okay. Vi er på Skejsen. Nej, vi er på Tåben, vi er på Skejsen. Nå ja. Ses. Så har vi på, ja, vi har været dejligt, vi har været i Hunkemøller og sådan noget, vi skal. Og ved du hvad? Så blev jeg Amnesty International medlem. 100 kroner om måneden. Jeg synes fandme, I skulle gøre det. Jeg tror lige, du skal forklare, hvad det er. Jamen, det kan jeg jo ikke huske, hvad han sagde nu. Men det er sådan noget, hvis man... Du støtter børnearbejde og... Homoseksualitet. Ja, og... Hvad var det sidste? Jeg kan ikke huske det faktisk. Nej. Men man støtter i hvert fald en hel masse godt. Og det er 100 kroner om måneden. Ja. Og bliver lidt medlem i september, så skal du kun betale for den 1. oktober. Og det er kun 100 kroner. Så. Så hvis du er et godt menneske, så støt. Ja, ses. Ja, og så sidder man så lige i bilen, og hvem har fået en parkeringsbøde? Laura Sandow. Ja. Jeg tror faktisk, den kom ind på min fælles e-boks, fordi bilen står i deres navn. Sådan sagde det jo, den er lukket i hvert fald. Åh, fuck. Der er bremses. Ja. Om seriøst, jeg magter jo ikke sådan noget. Emilie, hvorfor siger du heller ikke, at vi skal sætte pæske ud? Jeg tænker jo ikke over det, men tænker ikke over det. Nej, men du kan jo lige så godt begynde at tænke, du er lige så meget med i bilen, som jeg er. Ja, det er der kører. Det er jeg skide på. Der stod ikke engang nogen steder, man skulle stille. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg har sgu da aldrig gjort det, når vi har holdt der. Aldrig. Ja, ja, det er det. Så er der sgu noget nyt, noget de begyndte på. Hvor, der stod ikke engang, hvor... Så klar, står der kraften skulle af Fabian. Ja, du skal ikke bare lade være med at betale den, og så ikke håbe på, at min forældre siger noget. Jo, bare sig det ikke er dig. Ja, hvem fuck skulle det ellers være, hva'? Julemanden. Der er jo ikke nogen andre, der kører i Skodaen. Hvis den er stjålet? Det er den jo ikke, så vil vi fælde også til din spacer. Hallo, jeg gider altså ikke at betale den. Vi siger bare, at... Altså, vi fik også en bøde nede i Italien. Den har vi heller aldrig betalt. Det er altså 3 år siden. Jeg tror, det danske skattesystem, det kører sådan lidt anderledes ud af skat. Ja, ja, men de sender det til Danmark jo. Når de ser det på dansk plader, så sender de bøden videre til Danmark. Det var på det dernede, ja. Det kan da godt være. Du kan give den til mig i fødselsdagsgave. Ja, det gør vi. Jeg skulle have været inde der, når vi kører ned, venner. Nå, det var bare lige en lille opdatering. Fordi der sker sgu nogle ting. Ja. Så. Lige kører jeg ned. Mama, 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 yeah. We all know me tonight. Det er lige sket sådan, at Laura hun kørte ud for en. Jeg skulle skifte bagbanen, okay? Og så troede jeg, der var en folkevogn Beetle efter mig. For det var den, jeg havde set i bagspejlet. Så var der kraftedeme også en Toyota, ikke? Og den havde jeg ikke set, og jeg kæft for det regner, ikke? Ja, så kom dog videre ned, din gamle pensionist. Jeg magter det ikke, mand. Det er Toyota, det er japansk. Og kæft noget bike, mand. Shoot me pæk. Ej, der er kraftedeme efter mig, mand. Jeg kunne... Jeg får lige det springervist, når. Så kan han se mig. Vi var ved at køre galt, mand. Jeg er da ligeglad, at den må da flytte. Jeg er størst, jeg skal først. Jeg siger også, når jeg kører traktor. Ja, det værste er, at de kører lige op i røven på os. Det er ikke så godt, faktisk. Bare væk. Ja. Så, ja. Vi tager en omvej hjem. Mindre uheld. Nej. Ja.
det var mindre godt. Og der var, vi hørte ikke engang musik eller noget. Nej, det var bare. Så har vi lige kørt forbi Maribo, og næste stop, det er Svillested. Så vi vil bare lige sige, at... resten af dagen står på afleveringer og oprydning på mit værelse. Og min dag, den står bare på at slappe af med vennerne. Ja. Det var nok. Og så skal jeg bare være sammen med dem og hygge, og så skal lige med mine gæster også. Så vi vil bare sige tak for i dag, og så må I holde jer opdateret til næste gang. Så håber vi, at I har nydt det. Ja, jeg har haft en god dag. Ligesom os. Vi ses i morgen. Hej. Hej.